alle sammen, velkommen til vores første video her på vores nye kanal, som vi faktisk lige har lavet i dag. Ja, vi skal, som vi ser, at vi har også to andre. Ja. Nej, vi har også vi har begge to også. Ja, vi hedder begge to Lukas. Ja. Og vi går i samme klasse. Ja. Og vi er gode venner faktisk. Ja. Okay. Ja. Vi spiller på den server, der hedder GoPlay Minecraft. Det kan godt være, at I kender den, men vi lægger lige et link nede i beskrivelsen. Lukas, jeg mangler mad. Ja, der er mad rigtig pænt. Er der? Ja. Hvor? Nå, det er dog, man kan finde. Okay. Hvad? Ham stod først. Der stod først. Det var mig, der slog på dig lige før den var udskudt. Ja, det er ikke rigtigt. Det er godt nok skadet. Ham der tager det. Han har et svær hånd. Så. Har han? Ja. Et diamondsværd? Nej, bare et skal vi have ned om noget, ja. Hey, shihul. Hey, min mand også. Jeg mister liv. Ej, I må tage på. Hvis der ikke så nogen, der har taget det håber jeg godt nok ikke. Jeg fik ham nu. Jeg fik ham. Ja, han har alt muligt diamant og hjerter og alt muligt. Skal vi deles? Ja, det er sådan ting. Jeg falder jo nok af tid bare. Jeg kan ikke finde noget fløjt, kan du? Nej, jo, næsten. Nej, jeg pister det. Der er en der. Jeg tager ham. Kom nu mig. Jeg skal man kalde dig. Nå. Han går i skoven. Du er bare bange for. Du er bange for. Jeg kunne lige nå at finde de der potions, fordi de plejer. De der ja. XP potions? Ja. De ligger i dem? Ja. Det er også godt. Sådan der øje. Der ligger mad i den der. Skal vi gå herhen? Ja. Der ligger mad i den, så skal jeg købe mig. Nå, godt. Nej, det ligger ikke. Okay, der er mørkt her, vi skal ikke se noget. Hvor du der? Okay, nu kan jeg slet Og jeg kan stadig godt løbe, så man kun har et stykke. Og vil du have et brød? Ja, tak. Ja. Jeg lige får det. Kan Lukas? Ja. Tak. Der er altid lidt mad, så jeg Lukas, vil du have et... Jeg ligger bare lige et stykke på. Hvor er du? Hvad er det, der var? Nej, fordi jeg bruger ikke så mange penge. Look! Jeg har lige fundet et sted. Hvor er det? En af de der, hvor du har... Nå! Der har altså også en sti op. Og du... Der var der også en diamant. Laver du bare dobbeltjump? Ja. Nå, det gør jeg også bare. Nej, men du kan også gå derop. Der er sådan et helt højt sted, hvor der er dobbelt. Der er sådan der er jeg oppe. Der er på en trappe her, deroppe. Skal vi gå op ad stien her? Der er også en sti deroppe. Ja, nu er der også en trappe også her. Ja. Nå, det var selvfølgelig lidt hurtigere. Et hvad? En stien. Eller varme. Jeg synes, det er en trappe. Ja, det synes jeg. Lad os se, om vi kan finde nogle dinar. Er det ikke? Du har sagt, at der var sådan nogle kister herinde op.